Mine damer... Nej! Ja. Mine damer og herrer. Drenge og piger. Nu er det endelig blevet tid til X-Factor 2012 igen. Tag godt imod jeres vært, Lise Rønne. Hej og velkommen til X-Factor 2012. Vi har en forrygende omgang show til jer. Live shows, bootcamps, finalen, alt det I vil have. Så vi er ved at være på plads. Tag godt imod værterne. Pernille Rosendal. Lukas der. Pernille Rosendal. Du skal kigge på Mille. Du skal kigge på Mille. Blackman, det er mig. Og Cutfar, det er Krabbe. Du skal lige over Krabbe. Mille, vis lige Krabbe, vis lige Krabbe. Lad os så komme i gang med X-Factor 2012. Hele Danmarks øjeblik har ventet på det her, mine damer og herrer, er X-Factor 2012. Dagens første deltager er en på 85 år gammel og skal til at gøre det rigtig godt. Nu kommer første sanger. Den kan så bare over mod mig og Mille. Er du spændt på i dag? Ja, det er rigtigt. Stop lige, Lukas. Væk. Hvor gammel er du? Jeg er 14 år. Og hvad har du tænkt dig at synge for dommerne i dag? Jeg tænker mig at synge med Nicky Jay. Med hvad? Hvor kommer du egentlig fra? Sønderjylland. Okay. Så er det vist blevet tid til sangeren. Den første sanger. Hvad hedder du? Egentlig. Trine. Okay, tag godt imod. Godt. Du skal synge. Hej. Gider du lige stille over på X'et der? Giv mig papir. Giv mig papir. Gider du stille dig der på X'et? Hej, hvad hedder du? Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Hvad hedder du, siger du? Trine. Hvor kommer du fra? Sønderjylland. Hvad har du tænkt dig at synge for os i dag? Jamen, så bare begynd. Hvad har du så tænkt dig at synge i stedet? Med hvad? Okay, den er... Okay. Vi har lige den tekniske. You know you love me, I know you care. The sharp will never, and I will dare. You are my love, you are my power.
Tror du kan finde på noget til næste omgang, hvis jeg siger ja? Rasmus Sebak. Ja, okay. Men siger jeg ja? Okay, Krabbe, din tur. Jeg synes, at du var rigtig god. Du havde en fantastisk sangstemme. Justin Bieber er lige min stemme, og det er det, jeg elsker. Din musiksmag. Baby, den er rigtig god sang. Så det er rigtig godt. Jeg synes, jeg siger ja. Tak. Jeg synes, du er rigtig god. Jeg synes, du er rigtig god, og jeg kan rigtig godt lide din stemme. Men jeg vil sige ligesom Blackman, at Justin Bieber heller ikke er helt i min stil. Selvfølgelig har jeg hørt ham mange gange på DR1 og The Voice og alt muligt. Men Justin Bieber er bare ikke helt mig. Men du har en fantastisk stemme, men jeg kunne godt tænke dig, at du synger en anden sang næste gang. Men jeg giver dig et ja. Så det, vi ses næste gang så. Nå, hvad sagde drømmerne til dig? Mille, kom lige her. Mille, kom her. Det var det for X-Factor 2012 for denne omgang. Vi ses næste gang i X-Factor. Det holder jeg. Tak for i aften. I næste uge. I næste uge skal vi... Nej, Niklas. Du skal altså prøve med mig. I næste uge er det en forrygende sangstjerne, som kører det hele overalt. I næste uge kommer de lidt sværere klovne. Vi håber, vi har lidt mere tid der, så vi siger hej. Hej hej!